Ser det bare godt ud. Hold op, hvor ser det godt ud. Det er perfekt. Der er en 8-9 grader lige nu. Og vandet har lidt krusninger. Og der ligger et par svaner. Så kan man ikke ønske det bedre. Jeg går med Sandil Ghost 15 gram. Og håber på, at det kan give lidt fangst. Jeg skifter til en motorøjl på et tidspunkt i 19, så kan jeg komme lige på kanterne, men lige nu går det meget godt. Der er lidt skrå frelsevind, så det er bare alt sammen. Forholdet er i hvert fald perfekt. Om der så er nogen hjemme, det er den anden sag. Fisk eller kast fremad, fordi you never know. De går jo meget langt på kanterne herhenne. Så er det dumt at være lige i dem. Der var fire fiskere længere end fremme. Det er også perfekt, så hvorfor fanden ikke komme ud og få prøvet det af. Og det er højhellig fredag. Jeg tænker, at der er så mange mennesker ude på en fredag. Det er egentlig utroligt. Og klokken den er lidt i et nu. Hey Siri, what time is it? It's 12:39. Jamen, så var der så lige en her i badekar. Det er godt nok ikke en stor en, men endelig. Det har taget lidt tid. Og det er et marsvin, der svømmer rundt længere ud på den anden side af bæren. Det er ikke nogen stor fisk. Jeg synes også, den virker meget. Den er blank, men den er ikke... Den er slank. Den er blank, men slank. Ups. Jamen, det var dejligt. Jeg ved, at de begynder at komme i hugget, for jeg er helt sikker på, at de er herude. Og det er der så bevis for nu. Ah, det er sådan en lille målfisk der. Så. Vi er ved at være moden til at skulle ind og sige hej her. Ja. Det er en fin lille fisk. Nu må jeg hellere få slået fri her. Rolig, rolig, min mand, rolig. Sådan. Lige den her ud. Og du er krøget godt, kan jeg se. Åh, du er da godt nok blevet krøget grimt. Ja, det gjorde ondt. Det kunne jeg godt se på dig. Så. Ups. Afsted. Jeg stiger afsted. Og det var på Sandil 15 gram korv med røde prikker. Den der. Det var jo bare lige. Det er godt nok lidt skidt, hvis det kommer. Man kan jo fiske i alt slags vejr, det er bare afhængigt af tøjet. Marsvinene, de ligger og jager sådan 100 meter ude fra kysten, så der må jo være et eller andet fødeemne i vandet. Og så kan man jo håbe, at havørnen også kommer sådan lidt i hugget. Jamen, det er rigtig badekarsfiskeri, det her. Ikke, at det er dårligt. Det
Det kan faktisk være meget godt, hvad det er. Og så er det jo meget stille vand, så man kan jo næsten se det hele. Og det er en fornøjelse. Så jeg bliver gået nogle kilometer for at finde fiskene i badekarret, men sådan er det. Der må man bare tage med. Det er part of the game i foråret. Så var der en otte hovedet herude. Men den sad ikke ordentligt fast. Nu prøver vi lige se, om der skulle en her. En over samme sted. Der er sådan nogle sandpletter derude, så det passer meget godt, og det er lige sådan, det skal være. Og hvad er der? Der er vel sådan et sted mellem en halv og en hel meter dybt. Hvor er den stak sig for? Prøv lige en gang til. Jeg synes, jeg så en med en siden til derude. Det var sgu ikke en lille fisk. Så skal jeg lidt længere ud af den, fordi der var ikke noget på den her. Tre marsvin ude foran os. En måske et eller andet meter ude. Der.